Okay, her ser vi vandmolekyler i flydende tilstand. Her kan vi opvarme eller afkøle vandmolekylerne for at se, hvad der sker med dem. Hvis vi starter med at opvarme vandmolekylerne, kan vi se lige så stille som Kelvin stiger, at de begynder at sprede sig mere og mere. Det er et resultat i, at vandmolekylerne går fra flydende form til gasform. Det fordamper. Vandmolekylerne hænger ikke længere fast i hinanden og derved flyder ud i hele gryden. Hvis vi derimod prøver at nulstille, sætte til vand flydende igen, således, og vælger at prøve at afkøle vandmolekylet, sådan der, så kan vi se, at de klinger sig mere sammen til hinanden. De hænger mere fast. Det er et resultat i, at det bliver fastformet. Det bliver til is. Vandmolekylets form fra flydende, som ligger på en Kelvin på 328, går til gasform ved en Kelvin helt op på 809 Kelvin. Går til en fast form, altså is, på en temperatur på 157 Kelvin. Og det var lidt om vandmolekylet og dens former.